A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure, but instead, adventure found me. Tomb Raider er et action-adventure-spil fra 2013, og et action-adventure-spil er kendetegnet ved, at man skal gøre noget fysisk. Man skal for eksempel løbe, man skal klatre, man skal slås, man skal skyde, man skal gøre en hel masse fysiske ting. Og samtidig med det, så skal man også bruge indersiden af hovedet, og man skal løse små gåder, puzzles undervejs, man skal udforske omgivelserne, man skal finde vej. Og de to ting til fælles skaber sådan en dejlig varieret spiloplevelse, hvor vi både skal styre hovedpersonens bevægelser, hovedpersonens handlinger, og samtidig så skal vi tænke for hovedpersonen. Og på den måde så kommer vi meget let til at identificere os med vores hovedperson. Og det gør vi også i Tomb Raider fra 2013. Spillet er kendt for at byde på en regulær opdatering af Lara Croft-karakteren, der oprindeligt er fra 1996. Dengang der var hun den største kvindelige actionhelt, måske i virkeligheden den største actionhelt inden for videospil overhovedet, og hun var særligt kendt for sine umanerligt store bryster, sine rappe replikker og selvfølgelig også sine parkour-evner og skydeevner. Det var i 90'erne. I 2013 er tiden en anden, og derfor er det her Tomb Raider-spil blevet til en reboot af hele franchisen og også en genfødsel af Lara Croft-karakteren. Det får vi at se ved selvsyn i denne gameplay-scene. Vi kommer ind i spillet umiddelbart efter den første cutscene, der sætter hele spillet på skinner. Vi har lige set Lara springe for sit liv og havarere med sit skib og blive skyllet op på en strand, hvor hun så bliver pandet ned af en ukendt gerningsmand, der tager hende til fange. Så da gameplayet starter, så er vi helt på bar bund. Vi aner ikke, hvor vi er henne, og det hele føles meget forkert og meget uhyggeligt. Den Lara Croft, som vi troede, vi kendte så godt, er ikke mere. Hun og vi skal starte helt forfra og blive til The Tomb Raider. Denne første scene er første skridt på vejen til hendes genfødsel. Det hele starter med en lille cutscene, hvor Lara vågner brat i et nærbillede, hvorefter kameraet laver et hurtigt zoom baglæns, tydeligt markeret i musikken, sådan så Laras chok forplanter sig til os. Det er simpelthen uhyggeligt fra start af, og det fortsætter, når kameraet drejer 180 grader rundt om sin egen akse, sådan så Lara kommer til at hænge med hovedet nedad. Det kan man også snilt tolke symbolsk. Det, som vi troede var den normale verden, bliver vendt helt på hovedet. Og den Lara Croft, som vi møder her, hun er ikke den Tomb Raider, som vi kender, eller som vi troede, vi kendte. Hun er sårbar, hun er nærmest forsvarsløs, og hele spiloplevelsen er først og fremmest uhyggelig og skræmmende. Det understreges i den grad af spilverdens fotorealistiske stil. Hulen, som vi befinder os i, ser realistisk ud med vandstråler, ild, der brænder, low-key skygger rundt omkring på de mudrede overflader. Derudover så er lydbilledet præget af sagte, mystiske offscreen lyde og gyseragtig underlægningsmusik, og særligt Laras egen forfatning, hendes forrevne tøj, hendes tilmudrede ansigt, hendes tydelige ansigtsmimik og små gisp, de får scenen til at ligne noget fra en torture porn gyser. Og så tilbage til gameplayet. Kameraet tracker baglæns og afslører den første udfordring for os. Og hvis vi skulle have misset den, altså udfordringen, så hjælper Lara os lige på vej. Og denne her lille udfordring, den er faktisk rigtig typisk for action-adventure-genren. Vi skal både løse et lille puzzle ved at udforske omgivelserne, vi skal tænke og vi skal eksperimentere, og vi skal samtidig styre Laras bevægelser så præcis som muligt for, at der går ild i hendes reb, og hun falder ned. Denne her kombination af fysisk udfordring og gådeløsning, den får os til at leve os helt ind i Laras karakter. Efter lidt tid, så kraner kameraet så opad til et fugleperspektiv, og vi ser et skelet falde gennem de mørnede gulvbrædder langt nede. På den måde så bliver der lavet en form for setup, eller måske et varsel om, hvad der skal ske med Lara lige om lidt. Og samtidig så gør fugleperspektivet også Lara ekstra sårbar, når vi svinger hende fra side til side, og bliver tvunget til at sætte ild på hende for at løse det her første puzzle. Det giver en ret ubehagelig følelse af, at vi rigtig gerne vil passe på Lara, vi vil gerne beskytte hende, men for at gøre det, så må vi udsætte hende for stor fare.
Og ligesom vi troede, vi havde løst det første lille puzzle, får vi chokket i denne her hurtige cutscene. Spillet klipper brat til et frøperspektiv med et gigantisk jernspyd, der rager op i forgrunden af billedet, og samtidig så hører vi Lara skrig, da hun styrter ned og lander oven på spydet. Det giver et jag i os, der selvfølgelig højnes af de gyseragtige chokvioliner og effektlyden af faldet, vi hører på lydsiden. Når der klippes til denne lille cutscene, så er effekten hos os spillere også, at vi tror, vi har fejlet. De få sekunder, hvor vi fratages muligheden for at styre Lara, kommer fuldstændig ud af det blå, og det føles meget ubehageligt. Vi fratages styringen i spillet og kan intet gøre, men blot se til, mens hun styrter ned og lander på det her jernspyd. Så da vi igen overtager styringen, og Lara hun skal hive spydet ud af maven, så har vi bare alt muligt lyst til at hjælpe hende og komme den her skyldfølelse, som højst tænkeligt har ramt os, at komme den til livs. Og det sker så i form af en såkaldt quicktime event, der bare gør hele scenen endnu mere febrilsk og ubehagelig. I denne her quicktime event, der skal vi trykke så hurtigt som overhovedet muligt på X-knappen på controlleren, for at få Lara til at hive til, for at hive spydet ud af maven. Og det føles ret intenst. Ikke mindst fordi det her store X-ikon ude i venstre side af billedet vibrerer løs, samtidig med at kameraet hæver sig op over Lara, og vi hører hendes skrig af smerte. Man kan sige, at vores febrilske eller besværede motoriske styring, altså vores hamren på X-knappen, efterligner den fysiske smerte, som Lara gennemgår. Og det hele det kulminerer i en følelsesmæssig eksplosion, da vi og Lara får hævet spydet ud til sidst. Kameraet laver sådan en hurtig baglæns chokzoom, markeret både af en høj effektlyd og så en distortet billedside, hvor alting bliver sort-hvid, og billedet kører i flere lag oven i hinanden. Underlægningsmusikken skingrer, violiner sidrer og understreger det chok og den angst, som gennemstrømmer Lara. Selve fotograferingen af spilverdenen bliver på den måde nærmest ekspressionistisk eller subjektiv, som om vores blik på spilverdenen smelter sammen med Laras smerte og rædsel, og man får lidt associationer til, at Lara ser sig selv udefra, efter hun har haft denne her nærdødsoplevelse. Oh God. No. Og så er vi ellers i gang med spillets primære gameplay. Når vi overtager styringen med Lara igennem den her tunnel, så tracker kameraet efter hende, sådan som det vil gøre i hovedparten af spillet. Vi følger Lara fra en tredjepersons synsvinkel, hvor vi ser hende i en halvtotal bagfra. Hun bliver skåret sådan lige omkring eller under hofterne, så man faktisk har et ret godt udsyn omkring hende. Vi kan se omgivelserne, vi kan se farerne, vi kan udforske spilverdenen, og samtidig så kan vi se Lara selv. Vi kan se hendes interaktion med spilverdenen, vi kan føle empati med hende, når vi som her ser, at hun er såret og sårbar og humper fremad. Selve udformningen af spilverdenen understreger også de her forhold. Spilverdenen er nemlig tredimensionel. Den har dybde. Den er ikke flad og todimensionel, som man ser det i ældre platformspil for eksempel. Denne her dybdefornemmelse, den giver os på den ene side en følelse af frihed. Vi kan stort set løbe, hvorhen vi vil. Vi kan gå på opdagelse som en anden eventyr. Vi kan undersøge ting på vejen, og vi kan se på de uhyggelige udsmykninger. Vi kan tage en fakkel med og bruge den til at antænde nogle kasser, og så kan vi komme videre i spillet. Med andre ord, spilverdenen inviterer os til at identificere os med Lara Croft. Men den tredimensionelle spilverden betyder også fare. De her uhyggelige udsmykninger og de her mange menneskekranier og faklerne, de varsler om, at lige om lidt, så vil vi stå ansigt til ansigt med de første fjender, og de kan komme alle vejen fra, når spilverdenen har dybde. Og den ængstelse, som det giver, matcher fint den ængstelse, som Lara også føler, og den matcher også fint vores ængstelse for hende. Der er også en idé i, at hulen, vi befinder os i, er udformet som en smal gangsti. Det har selvfølgelig den virkning, at vi kommer godt i gang med spillet, og vi ved, i hvilken retning vi skal løbe, og hvad vi skal gøre, inden der lige om lidt bliver åbnet lidt mere op for spilverdenen, og udfordringerne de stiger i sværhedsgrad. Men samtidig så bevirker denne her smalle gangsti også, at det hele kommer til at føles rigtig klaustrofobisk og ret uhyggeligt. Vi er tvunget til at løbe i en retning, og vi kan ikke bare løbe væk fra en eventuel fjende, som måtte komme mod os eller komme bagfra. Så når Lara hun kan høre truende mandestemmer off-screen, og hun også kommenterer på dem,
så bliver det ekstra uhyggeligt, fordi vi befinder os på denne her smalle gangsti i hulesystemet. For at komme ud i det her lidt mere åbne område, så må Lara sno sig igennem en meget smal sprække i hulevæggen, og hun må også gå igennem en form for vandfald, der slukker hendes fakkel. Og denne her overgang, den gøres ekstra tydelig, fordi kameraet den tracker ind til en halvnær af Lara, mens hun møver sig sidelæns fremad. Det er som om, at vi skal lægge rigtig godt mærke til den her detalje, og igen så kan man jo sige, at det passer rigtig godt sammen med det genfødselstema, der kører gennem hele scenen. Altså smalle sprækker, snævre hulegange, masser af vand og en flamme, der skal tændes igen og igen, så hun kan komme ud af denne her grotte. Det ligger vist lige til højre benet. I denne her del, der bliver spilmekanismerne, altså det vi kan gøre med Lara, de bliver mere tydelige. Først og fremmest, så skal man måske lægge mærke til det omvendte i virkeligheden, nemlig hvad Lara ikke kan. Hun har ikke noget våben. Hun kan ikke slå. Hun kan ikke sparke. Hun kan ikke angribe. Hun kan ikke slå fra sig eller skyde eller noget i den stil. Det hun primært kan i denne her del af spillet, det er, at hun kan bevæge sig. Og det gør hun så ved at løbe, eller humpe, eller gå, og hun kan til nød klatre op på nogle kasser. Og så kan hun så ellers bruge sin fakkel til at antænde ting med. Ting, der så måske eksploderer, hvis vi har gjort det rigtigt. Og det er det. Hun kan ikke angribe sine modstandere med faklen. Hun kan alene bruge den til at løse puzzles med. Og de her spilmekanismer, de understreger på alle måder hendes sårbarhed og manglende styrke. Til gengæld så kan Lara så bruge hovedet, eller hun kan bruge sit overlevelsesinstinkt, som det hedder her i spillet, sådan så spilleren kan bruge hovedet og tænke for hende. Overlevelsesinstinktet gør, at spilleren kan se spilverdenen med hendes blik. De ting, som Lara kan interagere med, de bliver simpelthen highlightet for os som en form for spor eller hints, der bliver lagt ud til os, så vi lettere kan løse de her puzzles, der er i spillet. I denne her scene, der er det ilden og stoffet og den store tønde, der bliver highlightet, sådan så vi får lidt hjælp til at kunne regne ud, hvad det er, vi skal. Og det bevirker, at der kommer fart og tempo på spillet, og at vi samtidig også kommer til at føle os ret seje og vinderagtige, når vi får tønden til at eksplodere. Og når Lara så i sig selv er designet som en såret og sårbar underdog, ja, så bliver sejrsfølelsen så meget desto større. Jeg synes også, det er værd at hæfte sig ved lydens indflydelse på vores spiloplevelse. Uanset hvad Lara laver, ja, så bliver det markeret med lyd. Faklen, den bliver antændt med en høj reel lyd. Overlevelsesinstinktet, det bliver slået til med en rumlende effektlyd. Der er flasker, der vælter larmende ned omkring hende, når hun bevæger sig bare det mindste rundt i hulen her. Tønden eksploderer højlydt og bliver endda markeret med sådan en skinger underlægningsmusik, der tager til i styrke op til selve eksplosionen. Alt den her lyd, det skaber varsler om, at lige om lidt, så er der nogen eller noget i hulesystemet her, der hører, at Lara hun er undsluppet. Det skaber en mærkbar suspense og ængstelse hos os på Laras vegne, samtidig med, at vi føler, at vi må og skal klare de her udfordringer for at komme videre i spillet. Og meget apropos, så kommer vi her til den første rigtige modstander i spillet. Det er både overrumplende og grænseoverskridende, når den her hulemand griber fat i Lara bagfra. Vi går direkte over i endnu en quicktime-event, hvor vi febrilsk skal vrikke med venstre stik fra side til side på controlleren. Igen så bliver styringen en efterligning af den fysiske bevægelse, som Lara selvfølgelig laver med fødderne. Det tilfører både action, vi skal være hurtige på fingrene, og gys, fordi overfaldet kommer fuldstændig ud af det blå og som et kæmpe chok. Og det her chok, det bliver selvfølgelig markeret i samtlige filmiske virkemidler, i både underlægningsmusikkens sking og stryger og Laras skrig, i klipningen væk fra tredjepersons kameraet, som vi ellers lige havde vendet os til et nærbillede af Laras ansigt.
Det bliver også markeret i det ekstremt håndholdte kamera, der mimer Laras egne rystelser og vores febrilske styring. Og med til at understrege gyset er også selve designet af vores modstander, ham her hulemanden her, der bliver fotograferet i et truende frøperspektiv og modlys, så han bliver helt skyggeagtig, og hans ansigt forsvinder helt i skyggerne, så vi ikke kan identificere os med ham. Han har også nogle mærkelige genstande på ryggen, der får hans silhuet til at se sådan helt monsteragtig ud. Og så er der selvfølgelig hans truende udbrud og djævelsk lokkende replikker offscreen, når hulen er styrtet sammen bag os. That was close. Oh shit, that was close. Alt sammen er det her med til at understrege Laras rolle som en såret og sårbar actionhelt eller anti-actionhelt, hvad vi skal kalde det, i en grum torture porn inspireret spilverden. Vores scene slutter med, at Lara lader sig synke helt ned i vandet som en anden amazone og fortsætter sin symbolske genfødsel. Vi har gennemført den første scene i Tomb Raider og de første udfordringer i spillet, og Lara ender op i et større huleområde, hvor spillet serverer den første tydelige quest for os. Force of Will står der på skærmen, Find a Way Out, og så er historien ellers i gang. Vi ved, hvad der skal ske, og hvad Lara skal gøre. Tide. Need to find a way out. Get down! This is gonna hurt. Oh God. No. What is this place? A torch.